bag webcamet. Nej! Ups! Hej med alle sammen. Velkommen tilbage til Red Dead. Vi kører videre i det her. Helt normalt spørgsmål, jeg har. Dagens spørgsmål er lige hurtigt, fordi jeg har indtaget rigtig meget kaffe i de her afsnit. Så jeg vil høre, hvad I bedst kan lide. Kaffe, sodavand eller energidrik? Så ja, skriv jeres svar ned i kommentarerne. Vi fortsætter her. You know, nothing means more to me than this gang. The bond we share. It's the most real thing. Nu kommer der en eller anden singer. I would kill for it, I would happily die for it. Men. In spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me. I don't believe a word of that, Arthur. Get him, Arthur. Jeg kan godt lide, at han er sådan, you're a great man, Arthur Morgan. The kind of young whippersnapper can really admire. Oh, shut up. Right, we should split up. Hey, vi har fået en rimelig fin hat nu, faktisk. Som jeg tog fra en af de andre. Det passer meget godt. Det er meget cowboy-agtigt. What about you? I'm gonna see what you're taking here. I'll meet you back there as soon as I can. All right. Hans hår sidder også bedre, når han har hat på. Det er meget sjovt. Have I got stories for you? Yeah. Altså lige, nu har vi ligesom fået den. Lad os holde fast den. Hvis ikke der kommer en search og et search-område på det her sted, så nå, vi... Oh, tomahawk. Nå, en anden ting er... Oh, er det her, hvor det liggede indhold er fra? Nå. Jeg fortæller historien fra sidste gang. Der var en fyr. Jeg fortalte ham, hey, din hund, du må ikke have den ind i butikken. Så begyndte han at tale om alle de fucking fremmedarbejdere. Jeg var sådan, undskyld, hvad for noget? Det var hans ord, ikke min. Det var vildt underligt. Og så, han blev også ved med at tale om de her fremmedarbejdere. Eller han sagde, fremmedarbejdere, bla bla bla. Og jeg var sådan, hvad fanden foregår der? Og så, en af mine kollegaer, hun kom over, fordi hun var sådan, hvad fanden, eller hun var sådan, hvad foregår der herover? Vi var altid to i butikken. Det var en rimelig stor butik. Lige ved Nørrebro station. Og det der så sker, det er, at hun er sådan, hvad, fordi hun troede, det var en vred kunde, eller der var noget galt, eller et eller andet. Hun troede faktisk ikke, der var en konflikt. Og så, crime reported, hvor er min hest? Crime reported, okay. Så nu skal vi ud af området. Nu ved jeg bare ikke, hvor de kommer fra. Det er skyde lige nu. Okay, og vi har det der på, så det er godt. Nu ved vi bare ikke, hvor. Vi må slet ikke være i det område. Vi er ude af området. Sjovt. Og den her låst, men vi er lige ved siden af den. Maika, det kan vi tage nu så. Lad os bare køre direkte mod og håbe på det bedste. Det er den her vej. Yep. Yes, op her. Og så håber vi ikke, politiet kommer herfra. Eller hvad man nu kalder dem. Det er som om, at de kommer deroverfra, fra højre. Der kommer de, kan man se på det der røde, tror jeg. Vi er ude af zonen nu. Og nu kan I lige se, lidt bag webcamet. Nej, ups! Min hest trillede ned over mig. Åh, den lyd, der var der. Er du okay? Pat. Lille hest. Den lyd, der kom, den trillede hen over mig, var bare forfærdelig. Sådan... Jesus, jeg redde lige ind et træ. Hvad er det for en start på det her afsnit? Jesus Christ. Nå, vi kører videre. Nej, ikke igen. Det var sådan et... Hold da op, det var godt nok lige ind i træet, hva'? Nå, nu skal vi tage det af, så vi kan se sådan super suspekt ud. Jesus Christ. Er det i byen heroppe allerede? Ja, det er. Et dybt sted. General Store. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få noget andet tøj. Jeg vil stadig rigtig gerne have en ordentlig jakke. Ikke en e-mail. Jeg er forresten virkelig glad for min mobil. Nå, i hvert fald. Ej, kom. Og jeg er så god til at komme ud af. Han blev sur. Min kollega kom hen. Og så tager han pludselig bare sådan en... Han tager bare hånden ud mod på en hylde. Og så tager han bare og kaster nogle film mod mig. Sådan... Og vi var begge to, både mig og min kollega, var sådan... hvad fanden? Hvad? Altså, ingen af os var sådan sure på ham, ikke? Og det er også det. Det er den bedste måde at afmontere det. Åh, det er flot, det her. Det er også en af de bedre måder at afmontere en situation ved aldrig selv at blive sur. Ej, hvor er det bare pænt, det her. Hold da helt op. Det er meget nemmere at gå i bad her end alle de andre steder. Der skal man sådan ride væk. Nå. Ej, hvor er det fint. Kan vi... vi kan godt gå ind. Lad os lige gøre det, før vi tager missionen. Det er sikkert et pænt sted. Hov, halløj hest. Ej, hvor fint det her. Nå, og så tog han bare den der
Og så kaster han filmene efter mig. Sådan, sådan, det var meget sådan spontant. Meget mærkeligt. Hvis du lytter med, så du ved, at ting er okay. Nå, det der så skete, det var, at han browse catalog. Lad os sige, hvad tøj. Jeg fandt ud af, at man godt kan se, hvad for noget tøj man køber. Hurra! Der ligger også en riffle derom bagved. Det er godt med dig. Lad os se, hvad for nogle outfits. Lad os se, om det er noget nyt. Det er det vist. Det er et nyt outfit. 105. Hvordan ser han ud med det her? Kan vi se det? Ser han sten ud? Det er den der bulldogger hat, jeg har normalt. Owned. Kan jeg bare tage den på, så? Jeg kunne egentlig meget godt lide den anden. Lad os lige holde fast på den lidt tid. Men jeg vil gerne se om Duster Coat. Men det er den, vi allerede har, er det ikke? Jeg kan have den i sort. Fordi jeg er sådan en goth-type. Men jeg ser den okay ud, nemlig. Classic Tailcoat. Okay, den ser også rimelig cool ud, faktisk. For at være helt ærlig. Nå, men så han tager det der og kaster efter mig. Og så er jeg sådan lidt, nå, i hvert fald. Og så går han ud af butikken. Og så er sådan, fair nok, det er overstået. Det jeg så pludselig kan se, det er, altså mens vi har den her vagt, Blockbuster rimelig sent åbent. Til klokken 22. Eller 23, jeg kan ikke huske, hvad for et tidspunkt det her var. Men så kan jeg se, han står stadig uden for butikken. Og jeg var sådan, oh shit. Altså, jeg gider ikke et eller andet med, der er en eller anden, der prøver at overfalde mig, når vi kommer ud. Og det, min kollega var enig, jeg er nødt til at konfrontere ham nu. Og sige, hvad fanden, hvad nu? Og det gjorde jeg så. Så jeg gik ud af butikken. Og så sagde jeg, hvad foregår der? Altså sådan, er der noget, så lad os tage den nu. Ikke som vi skal slås, men sådan, hvorfor venter du her? Og så heldigvis, der var ikke andet, vi skal have, vel? Heldigvis, så det eneste, han ville, det var, at han ville sige undskyld. Her var sådan, det må du sgu undskyld, og men han havde haft det lidt presset for tiden, og det var selvfølgelig ikke den rigtige reaktion. Så det var ret fedt, at han gjorde det, og det ikke, altså, vi havde nogle ret vanvittige kunder nogle gange, og some shops run illicit business on the side. Hvad for noget? Illicit business? What? Greed? Hey. Er der noget herom? Oh, nej. Illicit business on the side? Oh, han ser suspekt ud. Hello, sir. Hello, sir. I can't seem to catch a break today. That's a damn shame. Yeah, well, it can always be worse, huh? See you around. Okay, og jeg troede, at det var... Nu prøver vi lige at spørge, siden den sagde det der. Greed. Hello, mister. You know, there's something about this place. You don't say. Okay, jeg forstår ikke rigtigt. Det er som om, der er et eller andet, men vi skal prøve at tale lidt med folk. Hey, partner. Hey, partner. Good to see. Manners ain't dead. Okay. Nå, fair nok. I hvert fald. Men det var ret, at det gik på den måde. Jeg vil så sige, at andre gange, der er gået på en lidt anden måde. Ikke fordi jeg nogensinde har været sådan en rigtig konflikt med folk. Hov, ham her, han ser. Mister. Say what you want about the people around here. They're friendly. Sælg mig noget, goddammit. Nå, okay. Jeg troede ligesom, der ville være et eller andet her. Der er simpelthen nogle steder, der sælger andre ting. Fair nok. Lad os tage min hest, ride op her, prøve at befri ham her, vores buddy. Der er andre gange, altså jeg vil sige, jeg har prøvet masser af gange. Oh shit, og det er et mærkeligt sted der. Der er masser af gange, jeg har prøvet at boste folk i at stjæle, løbe efter dem ud på gaden, alt det her. Normalt så smed folk tingene, hvis man prøvede at løbe efter dem. Og så var der også nogen, der smed det inde i butikken, fordi de havde sådan en idé om, at så var det ikke ulovligt og sådan noget, hvilket ikke holder 100%, hvis du bryder, hello, hvis du står og bryder noget op. Nå, jeg kommer fra Blackwater. I'm on the trail of a dangerous gang. Mega fed. Og den her cowboy hat vil jeg gerne beholde. We don't deal with bounty hunters around here, son. Okay, vi skal op og redde vores ven, tror jeg, der er i fængsel. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now one of them's an idiot, the other's some kind of dumb Mick, so maybe that's Mick er vist et ord for sort. You can look right enough. Regner det mega meget pludselig?
Ja, det gør det. Ej, hvor hyggeligt. Han er godt nok tynd ham derovre til venstre. Sådan en lille fyr. Kan jeg købe den her hat? Ej, hvor er det fint, det her. Jeg vil ikke høre ham i hvert fald. Ej, jeg har lyst til bare at stå her og nyde regnen. Det er så fint. Det er så fint, det her. Jeg kan se ham dernede. Han er dernede. Tak, er nice. Jeg elsker, man altid kan lige sige sådan, fuck dig, hvor sådan fedt, hvad? Åh, det er hyggeligt sted, det her. Det er mega hyggeligt. I ain't decided yet. Real funny. Oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last 6 months. And now, I got an opportunity to watch you be silenced. Well, you gotta do something. Why? I always looked up to you, Arthur. Well, that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people wanting to see you swing. You got to do something, Arthur. Okay. Kan vi tage vores hest, og så lave et eller andet trick? You got any dynamite? Yep. Det har jeg. Men hvordan bruger jeg det? Altså, jeg har dynamit. Har jeg ikke? Jo. Hvordan? Okay, med så mange prompter på, hvordan jeg bruger det her. Hvordan? Hvordan gør jeg det her? Altså... Okay, for det første, lad os lige få vores hest herhen. Hey hest, hestie. Nå, nej, det er ikke hestie der, det er Fluffybot. Undskyld. Kom her, hestie. Nej, Fluffybot. Jesus Christ. Steam donkey. Altså... En... Hvad fanden betyder steam donkey? Nå, den der. Kan jeg på en eller anden måde binde den op? Grab hook? Ah, det er måske lidt bedre. Jeg tænker bare, dynamit også bare vil virkelig larme ekstremt meget. Okay, men vi ender med at flygte her, ikke? What a modern disaster this is gonna be. Okay, men jeg vil godt lige nå at putte det der... den her på. Thank you. Sådan der. Okay, hvordan helvede gør vi det her? Grab lever. Er den bare tændt? Det er da ikke sådan, det fungerer. Pull lever. Ja, vi må gerne se væggen springe i luften. Det får vi sikkert mulighed for senere. Det her kommer stadig til at se fedt ud. Kommer de ud nu? Alle de andre? Vi har hesten stående klar. Åh, hvad fanden er det? Wow! Jesus Christ! Fair nok! Lad os lige bruge den her revolver her lidt. Bare lidt. Arthur Morgan. What the fuck? Okay, nu er der simpelthen... Okay, hvor er... Hvor er vores hest? Jeg vil ikke wanted dead or alive. Jamen for helvede da. Åh, shit, den slår hårdt den her mand. Okay, vi skal bare væk. Hvordan fanden gør vi det? Ja. Jeg burde bare lade ham den anden skyde ham faktisk i virkeligheden. Wanted dead or alive. Der var en til, var der ikke? Var der en her? Du ramte der. De kom bag med os. Hvor fanden er du på vej hen, mand? Jesus Christ, mand! Jeg har på en eller anden måde ikke lyst til at skyde de her mennesker, mand. Fordi det giver bare mig problemer mega meget. Var han der stadig, eller døde han? Super. Åh, shit! Okay, den her skulle jeg have brugt lidt mere. Pum, der. Den dræber også bare, med rammer i torsoen. Hvad du vil? Shit.
det var implantet. What? House call? Hvorfor vil han det? Nå, der er nogen fra banden der. Shotgun. Nej, det er ikke shotgun, er det? Nej, det er det ikke. Det er den der åndssvage rifle. Vi kører pistol. Wow, lyset er mærkeligt på den dør der. Ej, hvor underligt. Fanden, jeg kan ikke rigtig bevæge... Nå, jeg kan ikke komme tættere på. Hvad fanden laver han der med? Det lød ikke godt, det der. Ej, nå, det var blod, der sprøjtede op. Det var den lyd, vi kunne høre der. Splat. Ja, det kan man da godt sige, han har. Hold da kæft, mand. Okay, det her våben her, som jeg fik i... Var det Collectors? Jeg ved ikke, om jeg vil anbefale overhovedet. Der står en bil i siden af mig, gør det? Åh, shit, mand! Sikke et mærkeligt brug af det der. Nå, men han døde der. Jeg har ikke flere skud med den her. Jeg har masser af skud med den her dog. Jeg kan ikke rigtig gøre som... Altså, jeg tror virkelig ikke, jeg kan rigtig undgå at være mean i den her mission, hva'? Åh, der var så flere der. Super. Jeg tror også, hvis du bliver ramt i ryggen, så falder du nok også af. Jesus Christ. Jeg er lidt spændt på at se, om jeg har bounty på mig nu. Ellers må jeg bare betale. Jeg har masser af penge. Men havde jeg ikke den der på? Åh, oh, jeg har. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan det fungerer. Det er ikke altid, det fungerer. Eller det, måske var det bare... Jeg ved ikke, finde ud af. Men det er en mega fed mission, mand. Åh, oh, der er flere der. Åh, oh, shit. Så. Oh, damn. Men det ligger lige midt imellem, så det ud som om. Sådan, honor-wise. Searching. Har jeg virkelig ikke bounty på mig nu? The Great Who? Ej, det var forfærdeligt, det der. Much is clear. Who was that fella? Skinny? Yeah, we ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well. No shit. How goddamn ended. He was gonna let me hang. I'm starting to wish I had. And you owe Lenny too. If he hadn't found us in time. Yes, you will. Whoa, der er lyn ude i horisonten. Yeah, well, you're lucky Dutch has got you back. Åh, man kunne se sådan hen over træerne. Jeg ved, om den her mission, man sagtens skulle spille den ikke i mørke og uden alt det her regn og lyn og sådan noget. Det så mega fedt ud. Og nu kan jeg ikke lade være med at kigge. Oh. Cutscene. I think we finally lost him. Well, I hope so. I'm giving you a holster. My way of saying thank you. Holster. And thank you. There I was, having a dull day only for you. To liven it up. By letting me help you shoot up half a town. You're a funny fella, Arthur. Real funny. Oh, so me short man. Why you act all sour all the time? Yeah, well, you ain't funny at all. So why you gotta act like the court jester? Right, listen. I'm sorry, but we're family now. Arthur, you and me. Sons of Dutch makes us brothers. Sons of Dutch. Sometimes brothers make mistakes. I'm heading back to my little camp around back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you. She
You ain't heading back to Dutch? No, I've been a bad boy, Arthur. Oh, Baldwin. I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering. Bye now. Yeah. Okay, jeg tror det. Hvis vi tager missioner for ham her, mand, så bliver det bad news. Det var vist en mission. Skal vi ikke sige det? Jesus Christ. No, no, off-hand holster. This allows you to carry two sidearms at once and dual-wield them. Okay. Er det munden? Wow, Jesus, vi har virkelig fået grafikken virkelig stået igennem her. Den måne flyttede sig virkelig mærkeligt der. Det gør den stadig. Vent i hvad? Der er et der ser weird ud lige nu. Den flyttede sig sådan underligt i forhold til skyerne også. Fordi jeg cirklede rundt her. Hvad? Altså, det er som om den sådan sidder foran skyerne på en eller anden måde. Okay, lockdown and you will become wanted again. If spotted before clearing your bounty. Okay, vent lige. Er det kortet? Kan vi se det? Okay, Blackwater er bare no go. Bounty. Ah, okay, så jeg har en bounty derovre på 85. Selvom jeg havde det der. Hvorfor er den rød rundt om her? Sjovt. Rick Station. Hvorfor kom vi fra? Vi kom helt herover fra. Hvorfor er hele kanten rød? Ej, hvor sjovt. Huh. Og her kan vi betale vores bounty, tror jeg. Huh. Okay, og vi er også herude? What? Nå, men næste mission. Det her er et stort kort, mand. Og han sagde ude ved Strawberry, men der kan vi ikke gøre lige nu. Så vi skal faktisk op her til Millie. Eller Mary. Mary Linton, hun havde mission. Det bliver sikkert. We loved once and true. Hmm. Så kan jeg også lige købe noget bælte og sådan noget. Måske betale min bounty. Det var nødt til, før den vokser, kunne jeg forestille mig. Men hvad, det finder vi ud af i næste afsnit. Tak fordi I gider kigge med. Det er mega hyggeligt at have jer med. Alle sammen, det er jeg helt sikker på, når jeg begynder at læse jeres kommentarer på de her videoer. Og så bare, jeg synes bare, det er fedt, at I gider at kigge med. Det er et fedt spil. Håber også, I selv spiller det. Vi ses alle sammen. Ha' en rigtig, rigtig god dag. Folk skyder. Vi ses alle sammen. Hej.